Hej og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man installerer mods til GTA 5. Og det er den hurtigste metode der er. Det er den jeg bruger hele tiden. Jeg kan også bruge den til Steam. Jeg bruger den på Epic Games, fordi jeg har GTA på Epic Games. Men ja, lad os komme i gang. Så det I skal bruge, det går det her på. Okay, her. Okay, så det vi skal bruge, det er okay, nu kan jeg huske, nu ved jeg det. Det første I skal gøre, det er at gå ind på Rage Plugin Hook V. Hvad fanden det hedder? Ja, Script Hook V. Okay, det første ting I gør, det er bare at skrive script. Script Hook V. Eller I bare kan gå herhen og så skrive GTA 5 mods.com. .com. For helvede, skriver ja. Ja, GTA 5 også. Så .com. Og så kan I gå herop, og så skal I skrive script hook V. Og så kan I gå herhen, og så kan jeg trykke her. Og så kommer jeg direkte herhen til. Den første metode, det er den, jeg tænker på, bare gå direkte til hjemmesiden, i stedet for at gå herind, og så gør det. For det er også en menu. Men i stedet for den der menu. Men så downloader jeg den her, tryk på download. Ja, download. Så downloader. Så går den ned. For det efter det, så skal vi og så skal I gå herhen. Og så skal I skrive
Okay, okay. Jeg har det allerede herovre. Det er... Her er den. Rampage Trainer. Så skal jeg gå her på skrive Rampage Trainer. Der er 2 steder, jeg kan få det fra. Jeg kan få det fra her. Og her. Vi går til GTA. Det her, det er så, hvad det er, vi skal bruge det til. Det er så det, man skal bruge det til. Og vi kan også gå herind. Det er det samme. Det er den samme. Men jeg downloader det herfra. Jo. En sekund, jeg skal lige logge ind. Så logge ind. Så. Og så efter det, så skal I trykke her. Her. Og så downloade den. Så skal I, ja, så downloade den. Her er den. Nej. Der. Ja. Ja. Det her, det er... Okay. Jeg glemte, altså, jeg glemte at skrive noget andet. Jeg glemte at skrive legacy. Ja, okay. Ja. Og så... Legacy. Legacy. Der. Så Legacy version. Så den har vi skal downloade. Så trykker vi her. Og sådan der. Gå bare herind og starte den fra herfra. Så. Altså jeg kan godt downloade det herfra. Altså det gider den så ikke. Ja. Ja. Men så starter den bare på den anden. Nå. Så det I skal gøre, det er at åbne den her. Så jeg har købt det. Så skal I gå ind til... Så... Her var den. Så går jeg ned til D. Epic Games. Ja, så, eller hvis det er Steam, så D eller C,
Steam, hvad hedder det nu? Steam, Epic Games, nej, Steam. Jeg kan ikke få noget Steam, men Epic Games, det er det jeg bruger det til. Men vi kan gøre det sammen på Steam. Men altså, I skal gå ind på det, hvis der hvor jeg har installeret, så skal jeg trykke på GTA, og så er det her. Så er vi her. Efter det, så skal jeg åbne bin og kopiere den her, ikke kopiere den her, fordi det er en mod menu. Fordi hvis vi bruger en anden, så trækker vi den her ned på her. Og så reset. Efter det, så lukker vi den ned. Så åbner vi den her. Legacy. Åben. Så det I skal bruge, det er ikke den her, bare den her og den her. Det her, det er bare en fil, du kan læse. Det kan være en fil, I kan læse. Så bare kopier de her to her. Og træk. Og så slipper I. Hvis den beder jeg om at replace, så skal jeg bare gøre det. For så overskriver jeg nogle filer, hvis I allerede har den. Efter det, så bare bum. Der sker ikke noget, hvis I putter den her ind. Der er den også, ja. Så hvis I putter også den her ind, så ja, den. Så, og så har vi installeret den. Og så lukker vi ned. Nå, og så har vi installeret det. Kan du hurtigt gå ind i spillet. Og hvis I gerne vil fjerne det, så kan I gøre det selv, eller I kan downloade den her, så vi kan fjerne det for jer. Okay. Så jeg taler, når vi er inde i spillet. Og hvis den er på op, så skal jeg bare trykke ja. Og så det. Så skal I bare vente på, at det kommer ind. Det er min computer, der fucker op. Det er kun fordi min computer, den er meget langsom. Og den er også røv. Og når jeg mener røv, så røv. Det ved jeg faktisk ikke, hvad fanden der foregår. Men hvis det sker, så skal jeg bare genstarte. Og så vil det virke. Jeg kan ikke genstarte lige nu. Det er i hvert fald, hvad man gør. Eller hvad? Vent lidt.
Nej, ikke alligevel. Men ja. Jeg kan ikke gøre noget her for det bare gør det bare genstart, og så prøv igen, og så vil det virke. Hvis det ikke virker efter det, så har jeg gjort det forkert. Nå men, jeg vil smutte. Så tak for det så med. Hvis I gerne vil se mere af det, husk at like og subscribe. Og ja, vi ses. Og en lille ting før. Jeg lavede en ny kanal, som hedder Historiefortælleren DK. Altså Historiefortælleren DK, hvis jeg lige går på her. Gå til her. YouTube. Her er det. Så går vi hen her, der. Ja, det er min kanal, der hedder Historiefortælleren.dk. Der bruger jeg en ChatGPT stemme til at sige alt det deroppe. Jeg ser bare lige nu 2 minutter, 1 minut af den. Jack og det mystiske piratskib. Kapitel 1. Skibet ved kysten. Der var engang en dreng, der hed Jack. Jack boede sammen med sin mor og far i en lille hytte tæt ved kysten. Familien havde ikke særlig mange penge, men de gjorde deres bedste for at få hverdagen til at fungere. En dag gik Jack ud af døren. Jack, råbte hans mor. Husk, du skal være hjemme til spisetid. Jack vendte sig om. Ja, mor, jeg skal nok være hjemme til spisetid. Så løb han ned mod stranden. Men da Jack nåede stranden, stoppede han brat. Ude på vandet lå et skib. Det var ikke et almindeligt handelsskib eller en fiskerbåd. Det var et gammelt sørøverskib. Jack kiggede nysgerrigt på det. Hvad laver sådan et skib her? Hviskede han. Han gik forsigtigt ombord. Skibet virkede helt forladt. Der var ingen mennesker at se, og vinden fik de gamle reb til at knirke. Jack gik rundt og kiggede. Så må jeg se resten. Jeg skal nok tage linket og så lægge den under beskrivelsen her. Men ja. Jeg kommer også til at lægge flere ud. Og det er fordi jeg laver historie også. Men ja, tak fordi I så med. Hvis I gerne vil se mere af det her, så husk at like og subscribe. Og hvis der ikke er så mere sagt, så have en rigtig god dag. Og ja, vi ses.